Mine damer og herrer, vi tager et nummer, som I meget gerne vil synge med på. I må så til også meget gerne danse. Jeg har opdaget undervejs, hvor vi har spillet, så har jeg opdaget, at der faktisk er, findes et sæt af trin, en såkaldt dans, der passer til det her. Og den vil Morten... Morten bliver mit opdaget. Morten har lovet, vi har set ham. Vi har faktisk set Morten opføre dansen. Det så ikke godt ud, så i dag har han lovet at blive på pianoet, mine damer og herrer. Vi skal til at spille det nummer, der hedder Anonyme. Så, der var nogen, der kendte. Så har vi lige afsluttet en festlig fødselsdagsfest på Bakken på Hvide Hest. Og det var Katja og Katjassernes 3-års fødselsdag og Majken og Fjeltættens 24-års fødselsdag. Der var fuld fart på, hvad I kan høre og se senere i dette indslag. Vi glæder os nu til at holde jazzfestival på Hvide Hest på Bakken. Og det har vi den 4. juli starter vi med Majken og Fjeltætten Dixie.
Og om tirsdagen har vi så Paul Harrelsens orkester. Og om onsdagen har vi The Spirit of New Orleans. Og om torsdagen har vi Katja og Katjasserne med Mogens Johansen som solist. Og så har vi søndag som afslutning, der har vi så Majken og Fjeldtætten. Og det hele, det koster 160 kroner per næse, inklusiv stegt fisk og persillesovs og et glas øl. Så det kan man jo ikke sige, at det er dyrt. Kom ud og hygge jer på bakken sammen med os andre. Tak. Så tror jeg også, at jeg næsten har været de fleste spørgsmål igennem, undtagen én, som jeg har. Dog skønt, ja, det er
ser børn i flok. Og selvom der er kommet et par ridser i lakken, så er det bare utroligt dejligt at spille jazz her på bakken. Og jeg siger,